Synderne af kælderen. Instrueret af Michael Sten. Hvad så, Carl? Hvad så, Thomas? Kan du egentlig huske, hvad der skete i skolen, skælder? Jeg tænker stadig på det. Kommer denne jul. Slå op på side 3! Thomas, skal vi jo se det, der skete nede i kælderen? Ej, hvad er der foregået her?